Velkommen tilbage til Carne Premier League, og velkommen tilbage til, hey, en ny baggrund, what up? Ja, der er en ny baggrund, så vi kan sidde og se på bander, der stiger ind i øjnene hele tiden. That's pretty much it. Så ja, hvad kan I lide? Hvad synes I om? Kan I lide det? Lad mig høre det i kommentarfeltet. Anyways, lad os komme videre. Vi skal selvfølgelig spille nogle kampe i kongerne af Premier League. Og vi kan se, som vi afslutter med i sidste episode, så har vi netop Hull City i den næste kamp i Carabao-cuppen af det. Så har vi Aston Villa i ligaen, og Red Bull Salzburg, eller RB Salzburg, whatever, i i Champions League. Så tre forskellige turneringer, vi skal spille i den her episode her. Jeg spurgte sidste episode omkring det her med Hull City, om jeg rent faktisk skulle spille kampen, eller om jeg bare skal simulere. Jeg nåede frem til, at jeg spiller faktisk bare kampen, og hvis der så står sådan fucking 5-0 ved halvlejen til os selvfølgelig, så simulerer jeg så bare resten af kampen derfra. Men lad os bare komme ind og fortælle den holdstilling. Og holdstillingen, den har vi her totalt, helt og aldeles på samtlige punkter, er det totalt reservespækket mandskab, vi stiller op med, selvfølgelig, fordi det er Carabao Cup'en. Så vi starter ud med Kepa på kassen. I forsvaret er det fire totalt, altså det er fire reservespillere her. Det er Dumfries, det er Fofanate, Kimpembe og Cucurella. På midtbanen igen det samme. Tre reservespillere, Gallagher, Mount og Zakaria. Så jeg har de to kanter, Sterling og Dembélé, det var også det, jeg var inde på i sidste episode. De spiller basic bare hver kamp, fordi det er de to eneste sådan true wingers, jeg har. Og Brody er foran også reservespiller, så jeg er basically 90% af holdet er reservespiller. Så det skal nok blive sjovt, forhåbentlig. Vi får se. Det er godt, det der. Kontramulighed måske. Mount, han er løbet. God bold, han får i dybden. Tager den ned. Højreskøjten, skarp vinkel. Og sparker lige forbi solden. Ja, det er flot. Det er flot, det her. Dembélé. Så er der faktisk par motorvej. En mod en mod Keeps. Skal vi prøve powershotet? Vi gør det. Og Dembélé gør det til 1-0. Stærkt det der. Vigtigt, vi får en base lige inden bliver fløjt til halvleg. Eller lige inden. Der er stadig nogle minutter til. Men stadigvæk super, super vigtigt. Vi kommer godt fra start af ham. Oi, sidste mulighed. Så skal afleveringen. Så skal afleveringen skulle ikke være om det der i hvert fald. Det er helt sikkert. Det er helt sikkert. Vi går stadig til halvleg her med 1-0 føring. To chancer med i kampen. Bag to tilfaldet også. En af dem fik vi scoret på heldigvis. Vi får en 1-0 her, så ja, vi skal bare fortsætte. Ja tak. Mason Mount. En mod en mod Keeps. Skal vi ikke bare sparke til den? Det gør vi da i hvert fald. Og vi sparker ind til 2-0. Mason Mount. Sten sikker som altid. Mason Mount. Skal det gøre 3-0 der. Det er eddermame tæt på rammer. Træværket ryger ned på stregen. Desværre ikke lige ind over. Det var ed, og man er tæt på det der. Og ja, lige hvor så heller ikke lige at få den opstartet der med Gallagher. Jeg tænker faktisk lige hurtigt, hvis jeg kan få så pause kampen, tak. Vi tænker lige over vores udskiftninger her, fordi why not? Som I kan se, jeg har basically smidt alle vores reservespillere på bænken. Fordi de kommer sjovt nok aldrig rigtig til at spille for os ever. Så jeg tænkte, hvis jeg nu var foran i kampen her, så kunne vi godt lige smide dem ind. Så det gør vi her. Vi smider Brooking ind i stedet for Kimpembe. Vi smider Castillo ind i stedet for Cucurella. Og vi smider ham her, Louis Horlick, den hedder, tror jeg. Vi smider ham ind i stedet for Zakaria, I guess. Ja. Og I guess det er faktisk bare det, vi gør. Så satser vi selvfølgelig på, at de ikke laver comeback, for så har vi sgu lidt et problem faktisk. Jens Bakket, sidste mulighed, hvis de skal have noget med herfra, får de ikke. Mason Mount, og så er der vel bare kontra, jeg ved ikke, om vi får mulighed for at gennemføre den. Det gør vi ikke. Dommer for dig, vi vinder 2-0 her. En stensikker sejr. Hull var ikke rigtig på noget tidspunkt i nærheden af noget, faktisk. De havde nogle optræk til et eller andet, men kunne aldrig rigtig få. Jeg tror nærmest aldrig, de fik kuglen i kassen. Det var i hvert fald meget, meget sjældent. Det var kun lige der til sidst, hvor Jens Bakket faktisk. Og ja, som sagt, vi havde en håndfuld chancer. Scorer selvfølgelig heldigvis også på nogle af dem, hvilket er det vigtigste af det hele. Hvilket er grund til, at vi vinder 2-0 og er videre i Carabao-cuppen. Jeg beklager mig hurtigt, jeg afbrød lige videoen en gang for at bringe jer en meddelelse fra vores dejlige sponsor her på kanalen, som selvfølgelig er Eneba.com. Selvfølgelig skal det siges, det her indslag er betalt og sponsoreret. Og ja, hvad er Eneba.com? Brother, det skal jeg fortælle dig. Det er en hjemmeside, hvor du vil, at du kan få alt. Du kan få alt. Måske ikke lige en opvaskemaskine. Sådan nogle ting, og du kan heller ikke lige få et piskeris. Men du kan få billige ting, basically. Billige spil til både PlayStation, Xbox, computer,
You name it. Du kan se nogle af de ting, de har her. Du kan kigge nogle af de her spil, de har her. Football Manager og så videre selvfølgelig. De har også ting til spil. Og vigtigst af alt, så har de også de her PlayStation Plus kort for eksempel, som jeg plejer at bruge, hver gang jeg skal købe PlayStation Plus. Går jeg herind og gør det, fordi det vitterligt er billigere end at gøre det gennem PlayStation Store. I kan gå ind og holde øje her. Jeg plejer også at købe mine PSN gift cards. Lige nu er de ikke billigere end hvis man kører dem normalt end gennem Store. Det plejer at være billigere, så hold øje herinde, så kan I vitterligt, som jeg plejer at sige, I kan få gratis penge. Altså det er gratis penge. Så jeg er skudt til dem. Selvfølgelig som altid link til dem nede i beskrivelsen, så kan I tjekke dem ud, hvis I har lyst. Og lad os bare komme tilbage til videoen. Vi springer direkte videre, som sagt, vi skal videre til den næste turnering, som vi er med i, det er selvfølgelig Premier League. Det hele handler om, det er det serien hedder. Det er sjovt nok, den vi går efter at vinde, efter at vinde som number one priority. Og for at gøre det, kræver det, vi slår Aston Villa, som åbenbart ligger på 13 point. De er før ligaen. Vi skal møde Villa som fyr ligaen. Holy shit. Well, når man møder ligaens nummer 1, så skal der også en stærk holdopstilling til, og det er det, vi har sat her. Vi kører basically med... Det er vel basically den lærkeste holdopstilling, vi har. Det er Mendy på kassen, Rhys James, Koulibaly, Thiago Silva, Chilwell nede i forsvaret, Kovacic, Kanté, Fekir på midtbanen, og selvfølgelig Dembélé Sterling, som altid på kanterne. Ronaldo er tilbage i holdopstilling op foran os. Så ja, igen, som sagt, det er vel faktisk det stærkeste hold, vi kaster ind, hvad det er. Så store forventninger også her. Og den ligger godt, Det er nøj en redning af Mendy, det der. Fuck, en god takling det er. Koulibaly, mand, hvor er det godt taklet. Og så har han løbet Fekir, han får den her. Martinez kommer ud, Fekir chipper den over. Oh my days, what a goal. Total eminent. Fantastisk, lækkert. Jeg ved ikke, hvilke adjektiv jeg skal smide på, men simpelthen, jeg glemmer at juble. Ups, undskyld, jeg har lige en jubelting. Sådan der. Det gør jeg så overhovedet ikke. Anyways, fuck, hvor er det bare fantastisk teamplay. Det der Koulibaly går op og vinder den med en fantastisk takling på midten af banen. Ronaldo får den. Lille lækker chip i dybden til Fekir, som igen bare skal stille og roligt lidt chip den over Emiliano Martinez. Og det gør han selvfølgelig iskoldt. Ja tak, den tager vi da lige. Dybden her til Dembélé. Skal vi bare prøve afslutningen, mens den hopper? Det var meget frækt forsøgt det der med Emiliano Martinez. Han kunne i hvert fald ikke håndtere den ordentligt. Ja tak. Come on, så skal han have fat på den der, når vi vinder en hovedsens duel. Sidste mulighed her til Villa måske. Der bliver flot af heldigvis for os, dommeren. Første pause 1-0 til os. Og ja, Villa har egentlig vist okay tænder fra starten af. Okay tænder, jeg ved ikke om det er et ord, man kan sige. Men de har været farlige. De har forsøgt at gøre det der fra starten af i hvert fald. Men efterfølgende fik vi faktisk rimelig godt styr på det. Jeg vil sige specielt som den sidste halvdel af første halvleg. Har vi siddet totalt på dem. Og selvfølgelig også kommet foran lidt, når det bliver fuldt fortjent. Så ja, det ser godt ud indtil videre. Vi kan se problemet igen. Raheem Sterling, han er så træt. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre, men vi måske skulle prøve. Og se, hvordan det fungerer med sådan en som Harvards ude på kanten, for eksempel. Det er et forsøg, at smide Dembélé her ude på kanten, i stedet for Harvards over på højre kanten. Simpelthen bare for at spare Sterling. Bare en lille smule. Åh, det er godt spillet det her. Det er så godt spillet af Aston Villa. Fuck, man. Gør det til 1-1 her. Er det Coutinho? Det tror jeg, det var Felipe Coutinho. Det er et godt mål. Og der splitter de bare forsvaret simpelthen. Der viser de deres kvalitet. Og hvorfor de også nok ligger, hvor de gør i tabellen. Vigtigt det der, Kanté. Vigtig tackling. Og dyb den her. Ja tak, Kanté. Får fat på bolden her. Ligger den ind. Til Fekir, som gør det til 2-1. Dobbelt målscore. Hvor er det vigtigt det der. Og igen, så glemmer jeg at juble først og fremmest. Sorry, det gør vi lige sådan her. Og igen, vinder vi bolden på et fantastisk sted. Kanté laver lige 1-2 med Ronaldo. Ligger den stille og roligt ind. Kanté, han står bag 100% af det mål der. Fekir har det letteste job i verden. Bare sparke den der ind til 2-1. Gud, det er et godt spil det her. Det er rigtig, rigtig godt spil. Og lige bagefter, bro, de har lige givet den op. Og hvad laver mit forsvar? Der er så meget plads. Det er jo sådan 2-2 fra kickoff. Hvordan er det muligt? Hvordan fuck er det muligt? Ronaldo, jeg skulle have prøvet udsætte afslutningen. Fuck. Jeg var for hurtigt på aftrækkeren. Jeg skulle have holdt det to ind samtidig. Men stadigvæk. Godt forsøg af Ronaldo. Efterfølgende hjørnspark. Rhys James. Den ligger faktisk ret farligt. Ja tak. Der tager vi da lige fat på der. Ja tak, Rhys James tager den ned.
Hvordan gik det derinde? Hvordan gik den derinde? I don't know. Men hold nu kæft, en kamp vi har her. Reece James blev udtastet videre fansene. Suck it, siger han. Faktisk meget flabet gjort det der på alle mulige punkter. Men ja, vi kommer foran 3-2 her. Jeg ved ikke, hvordan den der gik ind, for det er faktisk en god aflevering af Fekir, eller undskyld, af, hvad hedder det, Dembélé. Chipper i dybden, men for some reason, Reece James sidder og tager ned med brystet. Så tager den ned med ryggen. Og afslutter med venstreskøjten alligevel instantly. Ja, selvfølgelig Martinez kan måske tage den der, men nøj for at det er overlænt. Det er fuldstændig flabet gjort på samtlige punkter. Every shame det der. Men jeg klarer ikke. Lad os se om vi den her gang rent faktisk kunne holde friend. Det kunne faktisk være lækkert. By the way, jeg tror faktisk lige hurtigt vi laver en udskiftning også. Nu vi er i gang. Den billede igen en spiller her vi har. Der er meget træt. Hvad er det nu hvis vi fyrer en Ronaldo ud på kanten? Vi ved at han kan spille venstre kant normalt. Og så fyrer vi Aubameyang ind her. Skal vi gøre det sådan? Ja, ved du hvad? Jeg tænker det vi gør. Oj, Aubameyang, det er et godt spillet det her. Får en god afslutning af stedet den her gang. Så står Martinez i vejen. Sidste mulighed her, Tasten Villa måske. Ej, hvor er det vigtigt det der, Thiago Silva. Hvor er det en vigtig fod. Og så skal vi selvfølgelig bare holde på den her. Eller spille lidt dybden til Aubameyang. Som laver en lille ball roll. Og gør det til 4-2. Det kan vi da også gøre. Why not? Aubameyang i sidste minut. Går helt amok. Aston Villa-spillerne ligger ned. Det hele flyver rundt. Det var slet ikke fordi vi var foran i forvejen. Vi var vildt lidt foran 3-2. Hvorfor går vi så meget amok? It makes no sense. Anyways, vi sikrer i hvert fald sejren her. 4-2 kommer vi på. Meget, meget spøjs jubelscene det her. Men hvor er det lækkert, Aubameyang. Og igen, indskifteren. Altså, det er bare dejligt at se, at selv spiller på bænken også kan levere for os. Og Aubameyang med endnu et mål for os. Jeg ved faktisk ikke, hvad nummer mål var det der i Premier League? Det kan vi ikke se. Faktum er i hvert fald, at han gør det til 4-2. Lukker og slukker kampen her. Og der bliver vel også bare fløjtet af sådan nu-ish. Lige om lidt. Okay, det var faktisk hans første mål. Der står oppe i hjørnet. Det var vitterligt hans første mål i Premier League. Hvorfor føler jeg, at han har scoret flere? Men det har han selvfølgelig nok ikke, fordi Ronaldo har jo klart faktisk spillet de fleste kampe. Nå, anyways, faktum er i hvert fald, vi vinder 4-2, og det var en vanvittig kamp. Seriøst, en af de fedeste kampe, jeg længere spillet i karrieremode. Den går ned i historien, den her, men den går også ned som en stensikker sejr for at være helt, eller hvad hedder det, ikke en stensikker, en fuld fortjent sejr. Jeg synes, vi var klart bedst i løbet af hele kampen. Aston Villa har få chancer, formår bare at få det maksimale ud af det. Men ja, svært at klage over en 4-2 sejr her i hvert fald mod ligaens nummer 1. Som vi nu selvfølgelig har overtaget. Og det tætte kampprogram her, det fortsætter altså igen. Det er sådan tredje kamp på hvad, 6-7 dage eller sådan noget. Der er ikke meget pause imellem kampene her i hvert fald. Men faktum er, at vi skal møde Salzburg i Champions League i kamp nummer 2. Vi spillede den første, hvor vi vandt, hvad var det, 1-0 over Milan, tror jeg det var. I den første kamp, nej, vent, kan det passe? Vi mødte, jeg kan ikke huske, hvorfor føler jeg, at vi mødte Milan, det kan jeg faktisk ikke huske nu. Okay, det gjorde vi, hvis vi vandt 1-0, som vi kan se herude i højre side, perfekt, så er der styr på det. I hvert fald, vi skal møde live, eller hvad hedder det, Salzburg, som også vandt deres første kamp i gruppen her, så en direkte førsteplads kan vi komme op på, hvis vi tager 3 point her. Og holdstillingen, den kan I se her, som jeg selvfølgelig har sagt mange gange før, vi kører med Kepa i cupturneringer, så også, det gælder også Champions League, han spiller altså på mål her fra start, sammen med Dumfries, Fofana, Kimpembe og Chilwell med i forsvaret, meget reservespækket her, Zakaria, Kantea, Havertz udgør de 3 midtbanepladser, og op foran, ingen ændringer, as usual, vi har selvfølgelig Sterling, Dembélé og CR7, så stærk holdstilling her, må den ikke også, vi kan tage de 3 point. Det får vi at se i hvert fald. Sterling. Nej, undskyld, Harvard tager det. Godt træk, han tager. Ja, der er faktisk bare motorvej her. Skal vi bare prøve afslutningen måske? Ved du hvad, det var ikke så dumt igen. Jeg ved ikke, om vi kunne spille chancen større der. Men jeg tænker, vi får fremtvunget Jørgens Park. Det er ikke så dumt igen. Jørgens Park bagefter til Sterling. Ligger til Harvard igen. Zakaria ude at samle op. Fætter den til Dembélé. Prøver outside of the foot shot. Det er, jeg ved ikke, hvorfor han ikke afslutter med højre benet, når den vildt lå bedre til det med et ydersideskud. Men i hvert fald, vi får et nyt hjørnspark. Ej, det er en god bold. Rigtig god bold, det her. Zakaria ud på kanten til Dumfries. Indlægget der. Den skulle have ligget første gang, så har der været en større mulighed, tror jeg. Godt taklet her. Havertz i dybden til Sterling. Hvem har vi inde på midten? Der har vi selvfølgelig CR7. Come on. Kommer først på den her, og gør det til 1-0. Jeg synes, fornuftig bold til Havertz. Tager den ned her. Indlægget til CR7, som simpelthen skal gøre det til 2-0 her. Vi har den endnu. Sterling. Åh, goddammit. Og så rører den, ja, rører chancen ud i sandet der faktisk. Der skal bare stå 2-0 10 ud af 10 gange der.
Så er der mulighed her til Salzburg i stedet for. Det er en god kontramulighed faktisk. Sindssygt tackling det der. Og så er han løbet. Raheem Sterling tager den med ned. En lille dribling ind i feltet, eller ind i midten af banen her. Havertz får den med. Skal have den over til venstreskøjten selvfølgelig, og det får han også. Og gør det til 2-0. Jeg ved ikke, hvordan den der gik ind, men ved du hvad? Jeg klager ikke. Hold kæft, vi spiller altså godt lige for tiden. Altså sådan, no joke. Jeg ved godt, det er på verdensklasse, eller undskyld, det er på legendariske spiller. Jeg burde måske prøve at sætte den op på ultimativ, men faktum er stadigvæk, altså, vi har ved posen, altså nød lige den der dragback, og så igen, den sidder måske ret lige på, men ved du hvad? Vi skal ikke klage, vi får en 2-0. Så er det Havertz igen. Skal han gøre det til 3-0? Det var tæt på Ronaldo. Tæt på at komme op til den her også. Okay, vi sagde jo tydeligt, det ser ud til, at vi har rimelig godt styr på dem her. Vi, ja, prøv at se, hvor lidt det er for os at komme til chancer her igen. Hvis jeg havde været lidt hurtigere, der havde været en god mulighed der til Dembélé. Det er næsten pinligt. Hvordan? Hvordan skete det der lige? Oh my god. Og med et, så er de bare tilbage i kampen. Vi er legit siddet på den. Fuldstændig. Hele første halvleg. En lille tackling. Hvor, igen, jeg ved ikke rigtig, hvad der skete. Der vil faktisk gerne lige se den igen. Hvis vi kunne få lov til den. Tak. Den er her. Altså, ja, jeg trykker egentlig at overvære sådan lang tid før, før det er. Men ja, det er selvfølgelig bare uheldigt. Oh, ja, ved du hvad, der er en åbning her. Raheem Sterling ind i banen, ind til højre benet. Og skal simpelthen gøre det til 3-0, eller til 3-1 her hedder det. Kæft, hvor har vi mange chancer. Og måske vi lige kan få en sidste med, når vi bliver flyttet til halvdel. Det kan vi nok ikke blive flyttet af nu her, når vi kommer op på midten af banen. Gætter jeg på, det gør der også 2-1 her. Og ja, det er jo faktisk kriminelt, at der ikke står mere end 2-1 til os her. Fordi vi sidder fuldstændig på den, og de har fået et mål, fordi vi fucker lidt rundt. Lad os være ærlige. Ja, vi kan også lige over at tjekke kampfaktoren en gang. Ja. Ja, det ville ikke være så heldigt, hvis vi fik noget med for den her kamp her, så det satser jeg på, at vi lige får strammet op i anden halvleg. Måske lige får et par baser ind også, så vi kan være lidt rolige igen. Men jeg tænker, om vi måske skal lave en udskiftning også. Kunne godt fyre en Mason Mount ud på kanten igen, i stedet for Dembélé. Først og fremmest Havertz ud på kanten måske, og så lige få en Gallagher ind på offensiv midt. Why not? Det er en god dribling, han laver der også. Nu er vi sgu lidt i undertal her. Kimpembe kan ikke komme i vejen. Og de er tæt på at gøre det til 2-2. No way, de var ved at udligne der. Det havde simpelthen været for langt ud. Fuck. Åh, det er godt spillet det der også. Kepa med en fucking vigtig redning. Det er ikke godt det der. Det er ikke godt det der. Kepa igen. Igen bliver redningsmanden for os. Godt spil det her. Det går stærkt. Det går så stærkt. Og så har han åbent derovre Mason Mount. Og laver den værste afslutning, jeg længe har set. Oh my days. Kan vi lige hurtigt tage en pause. Og bare lige sådan lige komme på benene igen. Altså vi sad på den så hårdt i første halvleg. Skåret foran sådan 4-5-0. Og ja, så skete det her. Det er ikke så heldigt. Hov, det var ikke det, der var meningen. Jeg tænker lige, at vi lavede nogle udskiftninger lige for at køre den hjem. Thiago Silva i stedet for en Fofana også. Og så kører vi Kovacic i stedet. Nej, vil du være Kovacic? Jo, vil du være. Vi kører i stedet for Zakaria. Nej, det er, vi har sgu ikke flere udskiftninger. Nå, men så er det så nemt. Åh, Gud. Var det godt spillet? Oh my god, den chance spillede de så meget lavere der. De spillede chancen uendelig gang lavere. Og så er vi løbet her. Zakaria er alle spillere simpelthen. Okay, skal vi gøre det til 3-1? Luk og sluk. Kampen. Jeg ved ikke, hvorfor jeg prøver med powershot der. Jeg synes bare, det ville se godt ud. Den røg så forbi mål. Det er selvfølgelig lidt akavet. Godt spil det her. Ja, og ved du hvad? Nu er den der. Ind til Conor Gallagher. Jeg ved ikke, hvorfor den ligger så elendigt fra Mason Mount. Men faktisk er det, at jeg bliver ind og 2-1. Oh my god. Den der kamp, den udvikler sig på en måde, jeg aldrig nogensinde havde forestillet mig, at den ville udvikle sig. Brother, vi har legit 100%. Vi har
500% chancer i første halvleg, hvis ikke mere næsten. Og vi har endda også flere 100% chancer i anden halvleg. Og alligevel, så ender det faktisk med, at Salzburg faktisk var tæt på at lave comeback. Den skal jeg altså lige, altså jeg tror aldrig, at jeg har spillet en kamp med så mange chancer i, og så store chancer også bare. Okay, jeg ved så ikke, jeg synes, de burde have flere expected goals end 1,4, jeg synes, de har mange store chancer, men at vi så selvfølgelig også, altså igen, at vi kun scorer to mål her med 4,1 expected goals, og at det skal blive så tæt, som det var, det burde selvfølgelig heller aldrig nogensinde ske. Så hvis jeg sidder bare og tænker tilbage, jeg kan ikke huske, at jeg nogensinde har haft en så vild kamp i en Kongen af Premier League episode nogensinde. Og det kom altså lige efter den Aston Villa-kamp også. Ret voldsomt at tænke på, også fordi, igen, jeg sad lidt i det første halvleg, var sådan lidt, og måske burde vi sætte den op på ultimative og sådan noget der. Ja, fuck man. Fordi jeg tænkte, at vi ville vinde sådan 5-0. Det kom vi jo så ikke engang til. Vi vinder stadigvæk. Det er det vigtigste af det hele. Men det blev da uendelig mange gange tættere, end jeg nogensinde har turde håb på, det blev. Men med det med dem her, så var det også det for den her episode af Kongerne af Premier League. Vi kan se det længe lige for en god ordens skyld her. Vi er ikke tabt endnu. Vi gav Aston Villa deres første L, og vi ligger altså på en første plads med 14 point lige pt. Den næste kamp står vi over for Bournemouth, som ligger, ja, de har 3 point, så jeg går ud fra, det ligger rimelig lavt i tabellen. Men det bliver selvfølgelig først i næste episode, mine damer og herrer. For nu er det alt for den episode her. En Carabao-kamp, hvor vi havde en rimelig sikker sejr. Så havde vi en vanvittig vild kamp mod Aston Villa. På mange, altså den var vild på mange forskellige punkter. Og så havde vi bare en kamp mod Salzburg, hvor vi vidt bare skulle vundet sådan 5-0. Og det alligevel endte med at blive spændende. Så ja, en ret vild kamp, vi spillede den episode her. Jeg håber selvfølgelig som altid, at I nyder at se med. Hvis I har, så glem selvfølgelig lige at gå ned og spille en like på den. Subscribe, hvis I mere. Og vi ses.